Kig fremad. Kig fremad. Karl, han det må koncentrere. Kan du smile, mens du cykler? Kan du smile, mens du cykler? Ja, jeg kan. Det er flot. Ja, tør med godt, Karl. Så må du rende. Ja, med håndbremsen. Sådan tænder jeg 3 og nu du er så største. Fantastisk, Karl Johan. Ja, det er sejt. Kan du så også stoppe nu, og så starte igen selv? Sådan, ja. Og kan du komme afsted igen så? Så er du rigtig dygtig nemlig. Ja, det er flot. Ej, altså. Det er for vildt. Ja. Lige op i fart, ikke også? Der ja, så kører vi. Yeah! Det er for vildt. Et lille skridt for Karl Johan, og et kæmpe skridt for menneskeheden selvfølgelig. Så godt. Nu må vi ikke køre fotografen ned.